Malte er elektrikerlærling hos Jan Larsen i Nykøbing Sjælland. Malte, hvorfor har du valgt at blive elektriker? Jamen, det var faktisk en af mine kammerater, der, hvis far var elektriker, så fortalte han meget om det, og så synes jeg, det lød rigtig spændende. Ja, så skulle vi erhvervspraktik i 9. klasse, og så sagde han, at jeg skulle prøve Kaj Larsen. Så prøvede det. Og hvordan foregik det så? Var det så, du gik ned og så sagde, kan I bruge mig? Eller kom du med et stykke papir med alt det, du kunne? Jeg har aldrig prøvet. Jeg havde prøvet en enkelt gang at være i praktik som elektriker. Men jeg ringede til dem og spurgte, om jeg kunne komme i praktik. Og de er meget åbne for at tage praktikanter. Så ja, det blev et ja. Og så gik der ikke lang tid, før min mester spurgte, om jeg ville lære. Og det ville jeg selvfølgelig gerne. Og det var, fordi du havde to gode hænder, der ville noget? Det skal jeg ikke kunne sige, men det må du spørge ham om, hvis du får fat i ham. Nu har du været i lære knap et halvt år. Hvordan er det foregået indtil nu? Jeg synes, det er fremragende. Man får lov til at prøve en hel masse forskellige ting, og får lov til at prøve en hel masse forskellige ting på en masse forskellige måder også. Så det er rart at få lidt almen viden, hvis man kan sige sådan. Er du begyndt på skoleforløbet? Nej, det er jeg faktisk ikke nu. Det skal Hvornår skal du det? Det skal jeg til januar. Ja. Hvor længe skal du så være på skole? Det skal jeg i 20 uger i første omgang. Hvorhenne? Det skal jeg i Holbæk. EUC Nordvestjylland. Ja. Så er der rigtig, rigtig mange ting, man skal sætte sig ind i. Fordi det går stærkt. Udviklingen går stærkt i øjeblikket. Ja, der er mange ting. Men vi har heldigvis nogle gode svende her, der kan lære mig det hele. Så det er rart. Får du så lov til at samle det hele, og så han står og så holder sig for ørerne, når der bliver trykket på klappen? Nej, altså, jeg får ofte lov til at samle det, og så kalder jeg lige, og så kan de komme og kigge på, om det ser rigtigt ud. Så må det briste eller bære, når vi tænder for det. Har du sådan leget med skruetrækker, da du var barn? Egentlig ikke så meget. Min far, han er landmand, så... Altså, dem har man altså brug for noget værktøj, fordi ja, man skal reparere på traktorerne. Ja, men ikke lige skruetrækker og skruemaskiner og sådan noget. Men det synes jeg selv lå rimelig naturligt til mig, så det går fint. Men det er jo imponerende, fordi I skal stå med nogle små bitte skruer og være sikre på fingrene. Ja, altså nogle gange så smutter den også lige, så tager man en skruer, hvis det er en, der er specielt lavet til det produkt, man er ved at lave, så... Der får man også en skid en gang imellem. Fordi den er umulig at finde nede i græsset. Ja, det er den. Eller hvis den røver en terrasse eller et eller andet. Ja, det har jeg prøvet. Hvad fascinerende er det med fæde? Jamen, jeg ved det faktisk ikke. Jeg synes nok, at det er sådan noget småarbejde. Og så kan jeg godt lide, når tingene bliver synlige. Og kunne lave, hvad skal man sige... kunne aflevere et stykke arbejde, man selv er stolt af, og hvor det ikke er sådan noget, man bare lige smider ind bag en væg, og så er det lige meget, hvordan det ser ud derinde. Det kan jeg godt lide. Men der er ikke meget synligt, når det er, man I kravler rundt op på loftet og lægger ledninger, eller nede i krybekælderne. Nej, men så hvis man er nede i en kælder, og der skal trækkes nogle kabler, hvor man ikke lige kan lægge dem i væggen, så skal der kabelkanaler op, og så kan man... Så er det vigtigt, at det hele sidder lige, og der er rette vinkler over det hele, og... Og alt sådan noget. Så er der også stikkontakter og afbryder og alt sådan noget. Det skal sidde snorlige. Og når så I forlader et sted, så er kunderne imponeret, når det er, at I har ryddet op efter jer? Ja, det vil jeg også sige. Det er vi rigtig gode til. Hvad er I gang med her? Jamen, det er et hus, der skulle renoveres. Så for et par måneder siden, der var vi ude og rive alt de gamle el ned. Og så... Nu er vi sådan set i gang med at færdigmontere huset, så det vil sige, at når det er sådan set det sidste præg, vi har på sagen, før det bliver afleveret. Hvorfor har I revet det hele ud? Jamen, det ville kunden gerne have. Er det fordi, det var gamle institutioner? Ja, det var det. Ja. Ej, det er da spændende at være med til at rive alt ned, og så få lov til fra bunden. Det er det. Også når man står og kigger på en mark, hvor der slet ikke har været noget, og så ser man lige pludselig et nybygget hus. Så tænker man, der er monteret.
Elektrikerne er de første, der kommer ud på en arbejdsplads, byggeplads, fordi I skal lave strøm. Ja, vi skal lave byggestrøm til hele pladsen, når de skal gå og bygge undervejs. Der er jo en masse maskiner, der skal bruge strøm. Og der er jo ikke strøm i huset af gode grunde, så vi skal lave noget byggestrøm. Ja, spændende. Hvor lang tid var uddannelsen? Det var 4 år, hvis man går EUD-vejen, og så kan man tage EUX, som er med en gymnasial uddannelse oveni, så tager det 5 år. Og EUX, hvad har du planer om det? Så får du studenterhue. Det havde jeg til at starte med, men så kiggede jeg lidt på uddannelsesforløbet, og så jeg, at man er meget mere ude i praksis på EUD-vejen. Og så tænkte jeg, at det var nok mere noget for mig. Var du træt af at gå i skole, og var læreren endnu mere træt af, at du var der? Jeg ved ikke, om læreren var træt, det kunne jeg forestille mig, men jeg var i hvert fald træt af det. Så det er ikke noget med, at du skal fortsætte med at sidde på skolebænken, når du er færdig med at skrue skruer i? Ja, det er ikke planen lige nu, men det kan jo komme. Det ved man aldrig.